velkommen til Vita Shops introduktionsvideo til, hvordan plejer min hud. Det første, du skal gøre, det er at finde ud af, hvilken hudtype du har. For på den måde vil du finde det perfekte og rigtige plejeprogram til dig. Når du har fundet ud af, hvilken hudpleje eller hudtype du har, jamen så vil du også vide, hvordan du skal gøre. Det første, man altid skal gøre, både morgen og aften, det er at rense din hud. Og her bruger du selvfølgelig produkter ud fra, hvilken hudtype du har. Når du har renset din hud, så går du ind og bruger en skin tonic. Den bruger du på et stykke vand, eventuelt hårdt og bredt vand, hvor du lægger lidt skin tonic på og tørrer ansigtet efter. Nu har du fjernet alt støv og skidt fra dit ansigt, så det er klar til de efterfølgende plejeprodukter. Her vil du, hvis det er Fyris, du har valgt som dit favoritmærke, gå ind og vælge, hvilken Somi du skal have lagt på. Og er det Declore, du har valgt som dit favoritmærke, vil du gå ind og vælge en af de eteriske olier, som vil pleje din hud i dybden. Til sidst så lægger du din creme på, det vil sige, hvis det er Declore, så vælger du din dagcreme og lægger på, hvis det er om dagen eller om morgenen, du laver din rutine. Og er det om aftenen, så vælger du selvfølgelig din natbalm fra Declore. Er det Fyris, du har valgt som dit favoritmærke, jamen så skal du bruge den samme creme både morgen og aften. Og det skal du, fordi det er en 24 timers creme, som har både de beskyttende egenskaber, som en dagcreme indeholder, og de genopbyggende egenskaber, som en natcreme gør. Det skal du gøre morgen og aften hver dag. Når du har vendt dig til den her rutine her, så vil du kunne tilføje det, at du får renset din hud lidt mere i dybden, og du vil kunne gå ind og lave nogle lidt større resultater ved at gå ind og pile din hud. Det vil sige, en peeling er enten det med korn eller planteenzymer, som opløser det døde hudlag. Det skal du gøre 1-2 gange om ugen. Og herefter vil du vælge en maske, alt afhængig om det er fugt, rensende eller igen om det er anti-age, du vil have. Og den lægger du på efterfølgende. Det skal du gøre 2 gange om ugen. Når du har pilet og du har brugt din maske, vil du skulle lægge tonic og din efterfølgende hudplejecreme på.